Arbejde. Alt slags arbejde. Arbejde før solen står op, og efter den er gået ned. Mennesker, der skal hjælpes. Gods, der skal flyttes. Byer, der skal bygges. Vigtigt arbejde. Hårdt og krævende arbejde. Det rigtige fodtøj til dig og dit arbejde er afgørende. For arbejde handler om sikkerhed. Din sikkerhed. Vi har stået for sikkerhed i snart 150 år. Og i en verden, der konstant udvikler sig, med nye krav og nye projekter, skal vi være et skridt foran. Vi må tænke nyt, udvikle og levere. For før alt arbejdet, før alt, der skal bygges, formes og skabes, handler det om dig. Dig og din sikkerhed.